Hej, hej. Mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Hvad vi skal kigge på i dag er faktisk, vi har lige haft ferie i uge 42. Og om mandagen, så starter jeg op på arbejde igen efter noget ferie. Om mandagen, da jeg starter op igen på arbejde, tænker jeg, at jeg vil prøve noget nyt. Så jeg har fulgt mig selv en hel dag med et kamera. Det blev alligevel lidt længere, end jeg regnede med det. Det må jeg sige. Der var 2 timers optagelse over en hel dag. Og den startede klokken 5.25, tror jeg det er. For det er der, jeg er på vej ud af døren. Der starter vi. Og vi slutter sådan cirka klokken 22-23 stykker om aftenen. Og det er så blevet til et klip, der alt i alt varer 45 minutter. Og så tænkte jeg, det er nok nemmere for jer at kapere, hvis det er, at vi deler det op i små bidder. Så jeg prøvede at finde noget, hvor jeg tænkte, det her det virker logisk, som et rigtigt sted at dele tingene op. Så det jeg så gør, det er, at jeg har lavet 5 afsnit, og jeg kører dem alle sammen i den her uge. Og i det første, det får I selvfølgelig i dag, så får I et i morgen, et på onsdag, et på torsdag, et på fredag. Og fredag, det er fraklips, men resten af det er faktisk, original materiale til et sammenhængende klip, der giver mening i en eller anden forstand. Så jeg vil have lov at byde velkommen til første del af en dag med mig på arbejde. God fornøjelse. Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg har prøvet noget nyt for en gangs skyld. Jeg har planer om at tage med ud en tur på en vandring. Nej, det hedder vel et eller andet sted, ikke? Det hedder bare sådan lige groft set min hverdag på arbejde. Og så tænkte jeg, det skal vel også prøves på et eller andet tidspunkt, hvor jeg ligesom prøver at vlogge det. Jeg kigger lige op på min firmatelefon, og der skal jeg faktisk trykke en ny tur. Der kommer sådan en dejlig lyd. Den der lyd, den er jeg ret meget vant til efterhånden. Og nogen går i panik over, og andre går sådan fuldstændig, yeah, arbejde fedt. Men det var sådan set det. Vi skal lige have noget musik med ud i bussen. Så kører vi. Vi kan så trykke ind. Eller så kommer den selv. Jeg plejer som regel, at jeg skal trykkes ud her 5.30. Så vi trykker lige igen. Der kom den. Det var den allerførste tur. Og han skal hentes 6.10 om morgenen. Og klokken er 5.31 nu. Og så skal vi ud og se, om der er is på bussen. Det bliver også spændende lige se, om der er det. For der var ES brudt med koldt i går aften, dengang jeg gik i putkassen. Det bliver bare godt. Mat! Og lys! Yeah! Men jeg er på vej ud i bussen. Vi tager lige den her på også. Sikkert sko, for det skal vi bruge. Ja, det siger de i hvert fald. Men der er nogen, der render rundt i klipklapper, og nogen render rundt i sandaler. Det tror jeg, det er så rart nok. Fordi nogle gange så er det fodtøj her så også bare alt for varmt. Vi skal faktisk lige holde øje med, om vi har en skraber et eller andet sted. Og vi har nogle ting, vi skal have med ud i bussen. Vi har en taske, vi skal have med ud i bussen. Og en taske. Og en pude og et skilt og en nøgle og en dør, der skal låses. Det var ikke is. Fedt, så kan vi køre. Så plejer jeg at holde her et kvarters tid. Og det gør jeg simpelthen for, at min takograf har et kvarters pause i forvejen. Min dreng, skoledreng, han bor lige lidt længere hen ad gaden. Så det er meget praktisk et eller andet sted. Jeg sætter lige en timer her, fordi så kommer jeg afsted til tiden. Den siger 5.49. Sådan der. Så ved jeg på nuværende tidspunkt, så jeg holdt stille i kvarter. Så det er tosset fint. Og mens jeg så sidder her, så er jeg lige fordi, at nu har jeg fået bussen efter ferie. Og så plejer jeg til at pille tingene ud af forruden. Jeg plejer at have mit brumbasskilt. Jeg har sådan et skilt her, jeg plejer til at hænge. Jeg plejer til at sidde heroppe i forruden sammen med min lille brumbas, og nu skal jeg se, om jeg kan finde den, fordi den er vist kommet under et eller andet halvøje her. Og den plejer jeg til at sidde hernede foran her. Et brej, eller andet. Skal vi se, hvilken en af dem er tykkest? Ja, jeg kan ikke huske, hvilken en af dem er tykkest. Jo, det kunne jeg så godt. Den der, det er et gammelt skærebrej fra min farmor. Putter den der ind under, så sidder den lidt bedre i klemme. Så jeg sidder lige og tænker, hvor jeg kan placere jer hen, hvis det var, jeg skulle placere nogle steder.
Hvis jeg tager det her bræt her, så ligger det op under her. Sådan der. Og så tager vi den der klemme og masser ned over. Sådan der. Sådan der. Og så har vi den pude her, det er en af børnenes. Den pude her, den hører til pigevinden, der sidder hernede bagved. Det er første række, anden række. Der er en, der sidder og sover hver morgen. Men der sidder hun. Og det skal hun have lov til. Og hun er en træt lille teenager. Så har jeg fået læsset den første dreng af. Og så er det tilbage og hente en ny flok. Og det har jeg cirka faktisk lidt under en halv time. Og jeg skal ud i samme område, hvor jeg selv bor ude. Det plejer som rigtig godt kan lade sig gøre, medmindre der er en traktor og langsomt køretøj flere steder og sådan noget. Og jeg kommer jo nemlig ud på de der små landevejsområder, så det er sådan set det eneste, der kan komme til at ske og hindre mig og genere mig nu her. Der havde vi en, der havde travlt. Dem skal der være nogen af. Det er der altid om morgenen, så det kan vi ikke komme udenom. Jeg ligger også med 60-70 stykker lige i øjeblikket. Og så det der med, at der er lys i kabinen, det virker totalt mystisk og unormalt, så man er meget uopmærksom på sin kørsel. Så det får vi lige ændret på. Så er vi på vej ned ad grusvejen til mit første barn om morgenen. Herude der er vant til at se rovfugle og Bambi og Mikkel Ræv og Nin Caninuser. Så der er stort set alt vildt herude. Og det herude er så faktisk også skød en af deres andres børns rovfugle. Det var herude. Og han var helt vildt glad og helt vildt tilfreds med alle de her billeder her. Det kunne da godt være, at jeg lige skulle tage og smide nogle billeder af den rovbiber ind der, fordi nu har jeg nemlig spurgt om lov til, og om jeg måtte have lov at benytte mig af de billeder, jeg har taget, og det måtte jeg gerne, sagde han så. Så det er fedt. Det kan vi godt lide. Så det kunne da godt være, at jeg lige skulle gøre det. Vi finder lige nogle fede billeder at smide ind her. Jep, det gør vi. Så kan I lige sidde og kigge kuglelure lidt på dem, mens jeg lige kører herop, og så samler jeg det første barn op. Så må vi se, om der er 10 efter, de vi har smidt ungerne af, fordi så skal jeg jo samle pensionister op. Jeg har sådan fast kørsel om mandagen. Fast kørsel. Mandag morgen. Mandag. Faktisk hele mandag. Og det er ikke særlig tit, der stikker uden for sin normalitet. Men jeg kan se, at hun står allerede der, så vi slukker bare. Sådan der. Jeg har lige sat de sidste børn af. Jeg plejer at have 3 afleveringssteder. Så jeg har lige sat de sidste 3 af, og jeg har et enkelt sted, hvor jeg afleverer 1, og så har jeg et sted, hvor jeg afleverer 3 og samler 4. Det er sådan lidt forskelligt det. Men nu har jeg faktisk også en ting, jeg gerne vil vise jer. Fordi jeg har taget en masse af de her mørke natbilleder og sådan noget. Og det har jeg faktisk taget under den bro her, fordi den har den her kurve her. Og den slags broer er der faktisk ikke særlig mange af. Så derfor er det faktisk ret svært at finde en god bro netop til det formål at tage de her billeder, tage de her mørke natbilleder. For jeg vil gerne have et broen, eller det, der hvor jeg svinger det her, hvad hedder det, ståluld rundt med ild i, og så kommer der de her gnister ud. Der hvor jeg gør det, det er fordi jeg gerne vil have, at det sådan skal have en eller anden form for form. Det er ikke bare skal være sådan en firkant. Også når jeg bruger mit lys, så lyser det samtidig også selve porten op, og det synes jeg er meget fedt. Et eller andet sted, eller broen, eller selve åbningen. For form. Det er en form for form. For form for form. Far for form form form. Nej, form for ikke form. Form for form. What? Jeg ved det heller ikke. Jeg ved ikke lige, hvor det kom fra, hvad det gik ud på. Sorry people. Sorry people. Undskyld mennesker. Det ville være den rigtige måde at sige det. Årsager at sige det til på noget. Det jeg så gør nu, det er, at jeg kører ud og tanker. Også selvom jeg ikke har brugt noget. Ej, det kan godt være et eller andet sted, jeg skulle være med det i dag. Fordi jeg har egentlig ikke rigtig brugt noget. Normalt så plejer jeg at bruge 3 streger på det her tidspunkt. Og det har jeg så tydeligvis. Det har jeg så tydeligvis ikke i dag. Så i dag, der er der måske. Oh, der er Bambi. 1, 2, 3. Kommer der flere? Nej, men de er andre derinde. Hold godt øje med dem, de er derinde. Der er nogle banditter også. Skifter lige gear. Skifter lige gear. Vi skifter gear igen. Vi skifter gear igen. Der kommer en lastbil der lige bag. Man må ikke sidde og filme, det er der ikke nogen, der siger. Det er bare håndholdt til mobiltelefonen, der snakker om her. Uanset hvad. Det jeg så vil nu, det er at tage ud af tanker, før jeg skal hente mine pensionister. Når jeg henter mine pensionister, så bliver det bare godt. Selvom det er sådan et latterligt lille antal liter, jeg hælder på.
13,29 liter. Den kan, der kan være 80 liter i tanken. Jeg har det ret godt med, at der er fuld tank på fra morgenstarten af, fordi så har jeg en større sandsynlighed for at kan nå, eller uanset hvad jeg skal i løbet af dagen. Jamen jeg skal til Aarhus eller til Aalborg eller et eller andet, de giver mig en eller anden dum tur, som jeg ikke er klar over, der kommer lige pludselig. Så er det bare rart nok, at man ikke skal sidde og fokusere på at stresse over, man har tre streger tilbage på tanken. Og man ved, at den tur her, den er, der er nødt til at planlægge med at køre forbi et sted. For vores chef, han har det med at sige, at vi skal tanke de billige steder, og nu har jeg tanket herovre lokalt. Jeg tror, den hedder Østedoms. Men pointen, det er bare, at det er væsentligt billigere. Han får mange flere øre. Og nu har det jo ikke kun ét køretøj, han har. Det er jo ikke kun min bus. Så det er ikke bare, hvis jeg laver en dum handling med at tanke et fjollet sted, hvor det måske ikke er så billigt for ham. Så er det jo ikke kun mig, der gør det. Så er der måske flere, der gør det. Så jo mere han kan spare, jo mere brændstof han kan spare på 50 gange 1, for eksempel, så er det 50 liter om dagen. Og så 50 liter om dagen gange alle de dage, vi arbejder, som er det noget med 201 eller andet, 216 eller sådan noget. 216 gange 50, ikke? Det er jo lige pludselig mange penge og mange liter, han kan spare. Så den slags skal man også lige have med i sine beregninger, når man sidder og laver en fjollet ting, som at køre. Ej, men det er jo nok godt, at så kører bare ind på en dyr tankstation og tanker derinde. Så kan jeg godt forstå, at han engang imellem sidder og rykker sig lidt i manken, fordi det er måske 2 kroner, han skal give mere per liter, ved at man kører ind på sådan en tankstation. Det er fjollet. Men nu er jeg tanket. Det var en lang forklaring om ingenting. Igen. Sådan er det herinde på kanalen. Brian snakker og fortæller. Det var første del. Vi ses igen i morgen. Hej hej.